Hvad med det der med at lære noget? I har jo begge to nogle læse-skrivevanskeligheder. Sker der noget udvikling? Altså, ja. Jeg synes, jeg siger meget mere i timerne, jeg er på mere i timerne. Så helt klart. Man tør være på i timerne, det betyder virkelig meget. Altså, i forhold til hvad en folkeskole, hvor du slet ikke siger noget. Så her, der siger man i hvert fald, og der kommer du også til at sige noget. Så man også har nogle grænser, så bliver man også mere glad for at sige noget i timerne. Jeg er helt enig. Men nu er I jo lige startet, også? Ja. Så I kan jo ikke sådan sige, at nu er jeg bare blevet hammergod. Nej. Ej, men man kan mærke, det går fremad. Det kan man. Allerede de første 2 uger, 3 uger, der kan du i hvert fald godt mærke det. Man kan mærke, at du får mere opmærksomhed også. Af lærerne, og generelt bare i timerne også. Du får lov til at sige noget mere. Ja. Også selvom det er forkert eller rigtigt, så får du lov til at sige noget. Fordi man er så få i en klasse. Jeg har 9 til rygsækker. Så. Jeg har ikke nogen, men jeg fik programmer på min egen computer, så jeg lærte det sådan selv. Men det er vel også meningen, at I skal blive bedre til det her? Ja, jo. Også nu vil vi få vores iPad med alle programmerne. Hvor det, hvad er det for noget, den iPad? Det er nogle programmer, hvor hvis du vil skrive... Har I alle sammen fået en iPad? Nej, det er kun, hvis du har lyst til at få en iPad. Hvis du skal skrive en stil, så kan du gå ind på et program. Så kan du sidde og opsætte det, du vil skrive. Så skriver den selv det ned. Så du skal bare indtale det? Ja, det skal bare indtale det. Hvis man virkelig har svært ved at skrive og stave. Ellers så kan du lave alt med den. Ja. Der er formler til matematik og det hele, i stedet for at du skal til at have papir med, og det bliver væk hele tiden. Det er på den hele tiden. Der er også sådan læseprogrammer. Ja, der er også læseprogrammer. Det er også smart. IT, det er jo bare fantastisk for ordblinde. Ja. Det er noget, nogle er afhængige af det i forhold til andre. Ja. Men det er godt, det er redskab, og det hjælper meget en. Jeg synes bare, det er så fedt, det fællesskab, man har fået op og bygge så hurtigt. Ja. Og man kan bare tale alle sammen. Ja, det synes jeg også er mega fedt. At man kan snakke med alle. Ja. Og sådan, man er et stort fællesskab, og man er alle sammen det samme sted. Ja. Og man er en del af det hele også. I stedet for man bare sådan et sted. Jeg har valgt den, fordi jeg er ordblind selv, jo. Og jeg vil gerne lære at blive meget bedre til at læse og stave. Det er nok det største problem, jeg har. Det er en efterskole for unge, der har svært ved at læse, eller et eller andet har noget svært i skolen. Jeg synes også, det er dejligt, at man er så få i en klasse. I vores klasse der er vi 10, og så er det meget svært at gemme sig. Og hvis du kan lave lektier, så bliver det opdaget med det samme. Fordi at, der er mange færre i klasserne, og så lærer du også meget mere. Det er mega fedt. Det er bare så fedt. Vi har en hjemmeside, der hedder www.kravlund-efterskole.dk. Det er i hvert fald noget, der skal prøves. Du lever kun én gang, så tag afsted på efterskole. I hvert fald her på Kravlund. Det er en mega god efterskole. Ja.